Hej. I dag skal vi spille Descenders. Okay, ja. Nå, vi skal finde et map. Den her prøver vi. Jeg tror, den er grineren. Nå, jeg tænker, at vi tager den her. Der skal lige lidt mere fart på den her. Igen. Prøv lige at hætte den her ordentligt. Bum. Oh, Jesus Christ, man. Så nu. Den skal sgu også hættes ordentligt. Det er ikke godt. Den skulle hættes ordentligt. Ikke blev den der, I guess. Nu er vi i hvert fald ved et checkpoint. Så lige bum. Laver den her, og så drejer ned her. Den skal sgu lige hættes ordentligt. Er I klar derude? Er I klar derude? Jeg har ikke helt fornemmelsen om, at jeg kan klare det her. Jeg bliver i hvert fald rigtig overrasket, hvis jeg kan. Nå. Jeg ser, om der er en sjovere bane. Den her bane, det skulle være den sjoveste at melde. Jeg skal holde godt ved ude. Det er den. Okay. Det er jo svært. Den her bane, den føles meget så. Husk at follow, altså. Alle sammen, gør det. Gør det. Vi skal altid gøre det. Fordi det skal jo være det fedeste. Det skal jo mega nice. Og vi prøver at gøre vores bedste, sådan at I har det fedt på vores kanal. Skud ud til første video. Kan vi få hashtag første video i kommentaren? Det kunne være nice. Men grunden til, at I kun kan se min skærm, det er fordi ham der Drift, han sidder sgu ikke lige helt på sådan en rigtig computer lige nu, så det er ikke lige det bedste graphics, og hvad det hedder. Han kommer til at lagge meget, så den første video, det er bare lige... Det er bare mig, der tøster rundt. I skal glæde jer til, at man kan begynde at se ham. Men lige nu, der er det sgu bare mig, som prøver at lave tricks. Ned og tryk på den subscribe-knap, og I må meget gerne også give et like. I må også gerne give en sød kommentar. Men lige vil hvad, smadrer lige den der like-button. Nu smadrer jeg lige den der like-button, inden jeg kommer til næste checkpoint. Drift. Det er rigtigt. Ja, der røg jeg til næste checkpoint. Nåede I det? Skriv lige i kommentaren, om I nåede det. Skriv lige i kommentaren, om I nåede det. Jeg føler allerede, at jeg kan kende, at I bare er sådan nogle mennesker, der bare siger, ja, selvfølgelig, vi smadrer den like-button og giver en sød kommentar. Altså, jeg kan allerede mærke det på jer. 10 likes på vores første video. Og vi drikker et helt glas chili. Yes. Med cam. Det er 10 likes. Altså, jeg ved godt, det kommer til at gå fuldstændig amok, men skal jo også gå, altså, skal jeg gå fuldstændig amok her på vores kanal. Så husk nu at like, ikke? Fordi det kan jo være, at vi skal stå og drikke chili, men vi gør det med masker på, så jeg ikke kan se, hvordan vi ser ud. Men vi gør det med masker på. Bare smadrer den. Den skal gå helt i stykker. Den skal gå så meget i stykker. Det gør, at vores hoved bliver helt rødt, når vi spiser den chili. Altså, det er sådan, det skal være. Nå, nu tænker jeg snart, at vi vil takke af, fordi første video skal ikke tage alle mapsene på en gang på den. Og ja, der kommer nogle videoer, hvor vi kommer til at gennemføre et helt map, og så give en rating. Den her første video, det var egentlig bare lige en video, for at man lige kunne se, hvordan tingene det kunne være, og hvordan det går. Så nu vil vi runde af. Men dem, der har sat og set den her video, de er færdige til nu, ikke også? De er nogle fucking legender. Man kan sige det sådan. Men adios derude. Amigos.